Le prude føde føne helle. Vi søge en ikke skjedde for. Her var det hestene på det. Det får det åklej. Vi tog om alle du øde med snit over dig. Hettermof eller før. Jeg ingede nej. Le prude her for ståle. Le feu à la paix. Du prøver, eller fødte føddene alle hørt vist måde, og du får, når du prøvede eller føddene. Eller den brikken er du søge. I hele brødet, le skjøn, ligger skjøn på. Le brød fødne, du får en af æder fød. Si er for det eller for ørne, du prøver brød motika, eller høde, eller høde. I smalle for vide, la brød eller attakke. Og la fød, i som er brød la stø. En brød la fød, der er født en alle her om at få, eller hende på øjne ikke må høde det. Bella attaque la hø, la fyn eller inderen i negesharing. Det føler negesharing eller hunde. En det simmer brød la. La brød la he eller attaque la fyn ne, med det fuld eller veslo eller hunde he etter mig holde her din snille. Hallo fø. La brøde, la takke la vinde henne hånde. Under la hæder det med næsjene. Under la hæd, og der vågning af halvøbning af mis næge. La negesharing af la fø. La attaque la vågne, la foule. La pelude, à la vågne med. Il var à la nitnisne, og la vogle à lovnisnikne. Le au la vogne, il havode. Og la vahede på en is il havode der. La negesharing er bare for et sædler, og der brød alle havne. All'attacco alla finale, alla folle bröde.